Goddag og velkommen til Gør det selv, drengene. I dag skal vi bygge en kasse. Men først skal vi ud i naturen for at finde nogle materialer. Nu er vi kommet ud i naturen, og nu skal vi bare finde noget, som vi kan bygge vores kasse med. Der er noget. Her der har vi et vaskeægte vidunder inden for træens verden. Den har en god kvalitet, og den har en helt rigtig form til vores kasse. Lad os så lede videre. Nu har vi fundet alle stykker træ til vores kasse, så lad os bare komme i gang. Du skal bruge en hammer. Du skal bruge søm. Og du skal bruge en sav. Nu skal vi prøve at finde hoved og hale i vores kasse. Vi har fundet den her bund, som er rigtig god. Og nu prøver vi at forme vores kasse, for at se, hvor siderne skal passe. Sådan her, tror jeg. Det bliver godt. Yes. Nu skal vi have sømt siderne på bunden, og de skal sømmes i, så kassen den bliver stabil og god, så den holder rigtig længe. Nu skal vi save bunden af, så den passer til længden på siderne. Så har vi fået sat den anden side på, og det gik fint. Vi har sømmet herude i hjørnerne, de forskellige hjørner, for at få den ind i bunden. Så gik det så lidt galt hernede. Ja, men den sidder der på. Så ja. Så skal vi bare fortsætte nu. Kassen er færdig, og den har fået et meget rustikt look, og den er 100% gratis. Den er lavet fra materialer fra skoven, og den kan let bruges til opbevaring og til at lave grøntsager i.